Super duper. Mega nice. Okay. Nu skal vi til at høre Jonas Munk. Og Jonas, jeg har lige spurgt efter nogle fun facts, for ligesom at have en fornemmelse af, hvem det er, vi skal høre på i aften. Så, er I klar? Først og fremmest, så har Jonas haft hår ned til skuldrene. Sådan lidt en sjov ting. Og så har han også, han siger selv, at han har blod, der er ligesom chokolade, fordi han spiser så meget chokolade. Så hans blod er egentlig sådan brunt og klamt og fyldt med klamme ting. Derudover så har, det synes jeg selv er ret godt, Jonas har gået til hiphop, og han har faktisk vundet jysk mesterskab. Så hvis hvis det går helt amok i aften, så kan han lige smide nogle moves, tænker jeg. Det kunne vi godt lige bruge. Derudover så fortalte han mig også en historie, som han meget gerne vil have fortalt. Det var noget omkring en sut. Som barn, så havde lavet en meget stor beskæftigelse, følte han, eller meget stor bedrift. Han havde nemlig solgt sin sut for en Hercules-film. Og det har han lige siden da bare været mega stolt over, at han har fået sådan en god handel igennem. At han solgte en sut og fik en film. Da han så ligesom bliver ældre, og så sidder han måske og snakker med sin mor en dag, så går det lige pludselig op for ham, at hans mor har betalt for filmen, og så har han bare givet en sut. Sådan, så der var overhovedet ikke nogen handel i det. Og han har bare gået den tro hele sit liv. Så. Velkommen til Jonas. Sådan. Hey. Hej venner. Det er et klassisk move af talerne altid at tage det her stativ fra Maja. Jeg stiller mig lige herned. Så mere. Således. Er I friske? Ja, I er lidt trætte for det med. Nej. Nå. Desværre, så har jeg ikke lige nogen moves at fyre af i dag. Det skal lige siges, at sidst jeg dansede, der var jeg 11 år. Så, spørg Baldur. Han kan nogle moves, som jeg har lært ham engang. Og en af dem hedder, hvad var det? Mand med krampe og gigt. Gigt og krampe, det var sådan, det var. Ja, det er sådan noget. Okay. Ja, men som sagt, Joachim, han kan dem alle sammen. Jeg synes også lige, jeg vil følge op på, at Rasmussen den anden dag snakkede om det her med, at Helligånden var lidt ligesom Star Wars. Det her med, may the force be with you. Så jeg har tænkt, at det var, belejligt, at jeg også lige tog sådan en på. Heldigvis så er Helligånden ikke bare the force. Det var også det, Rasmus sagde den anden dag. Jeg håber, I har det godt. Det virker til, at I har det rigtig godt. Sådan. Hvad hedder det? Vi her på stævnet, der har vi jo selvfølgelig det tema Helligånden i åndens kraft. Så Rasmus Højmark, han startede så fint ud med det i går, at hvem det var Helligånden lige var, at han tager bolig i os. Selvfølgelig var det lidt svært at høre, hvad det var, han sagde, fordi det regnede, og der var lidt kaos og sådan noget. Men jeg håber stadigvæk, at I husker noget. Og tag ikke af det her feed. Det er lige meget. Sådan er det. Stort credit til lydmændene, fordi de står der i hvert fald. Jeg synes... man er smålig, synes jeg, hvis man synes, at feed forstyrrer. Det synes jeg ikke. Jeg håber, I har skrevet lidt ned fra i går, eller bare generelt skriver ned, eller I har en kanon hukommelse, fordi sidst på ugen, så skulle I nødig glemme, hvad det var, vi har snakket om i de her dage. Og I skulle gerne have en rød tråd på, hvem det er, Helligånden ligesom er. Så Helligånden kan rigtig, rigtig mange ting. Og han har en masse forskellige funktioner.
Og en af de funktioner, som vi skal snakke om i aften, er, at han siger noget. Meget klassisk. Han siger faktisk noget til os. Han kan ikke lade være. Han taler konstant. Han er sådan en, der taler uafbrudt. I kender godt de der typer, der sådan, de taler bare derudad. Og man er sådan lidt, nu har jeg rørt rigeligt, og klokken er 5:30, og det er sent i forhold til, hvornår jeres samtale startede. Men Helligånden, han taler og taler og taler. Faktisk så kan han ikke lade være. Han er den type, som vi alle sammen kender, der bare bliver ved med at tale. Og nogle gange så kan vi godt føle, at det er lidt højtråbende, de her typer. At de her typer er lidt højtråbende. Og derfor har jeg kaldt min tale i dag for højtråbende Helligånd. Og med det så skal du ikke føle, råber Helligånden? Jamen, jeg kan ikke høre ham. Siger han overhovedet noget? Hvad siger han? Hvad sker der lige? Er han... Jeg forstår det ikke helt. Han... Hvad? Jeg forstår det ikke. Okay, jeg skal bare lige sørge for, at den virker ikke også og sådan noget. Så du skal ikke fortvivle, hvis du ikke føler, at Helligånden siger noget til dig. Eller hvis du er i tvivl om, hvad det er, han siger. I dag, der kommer vi til at snakke om netop, hvad det er, han siger til os, og hvad det er, han minder os om. Okay? Så, desværre kan jeg ikke helt sige, helt konkret, hvad det er, Helligånden siger til dig. Eller dig. Fordi Gud, han vil noget helt særligt med os alle sammen. Han vil noget meget detaljeret med hver enkelt af jer. Så jeg kan ikke sige til hr. Baldur heroppe, jeg bruger ham meget i dag aften, fornemmer jeg nok. Baldur, jeg kan ikke sige, at du for eksempel skal starte på det her universitet, eller du skal gøre det her. Men der er nogle generelle ting, som Helligånden fortæller os. Og det er de ting, der er generelle, som vi snakker om i aften. Så hvis du er i tvivl om, hvad Helligånden siger til dig, i hvilken som helst situation, så kan du altid vende tilbage til de ting, som vi snakker om i aften. Så, lad os gå i gang. Hvis I alle sammen lige... I har jeres bibler med, ikke også? Jo. Sådan. Hvis I lige finder jeres bibel frem, så skal vi lige læse lidt sammen. Og hvis I slår op i Johannes evangeliet, kapitel 16, og vers... nu spørger jeg for langt. Vers 5-15. Johannes evangeliet, kapitel 16, vers 5-15. Dem af jer, der er hurtige, kan spotte, at overskriften for det afsnit, jer der har den gamle, står der, talsmandens gerning. Og Jesus, der står måske en anden titel i jeres hverdagsdanske, jeg har lige den gamle. Jesus, han har i mange kapitler forinden talt om alt muligt. Disciplene, de bliver jo ved med at spørge ham om alt muligt. Så de her spørgsmål bliver jo ligesom også vendet ind på, at Jesus skal væk en gang. Så det vi læser om nu er en teaser, er at det er Helligånden, vi snakker om her. Så vi kan lære lidt af, hvem Helligånden er fra det her afsnit. Og der er nogle særlige ting, som vi kommer til at tage ud fra de her vers. Og alt muligt andet. Men jeg skal nok sige, hvad det er, vi skal fokusere på i aften. Der står: Nu går jeg til ham, som har sendt mig. Det er Jesus, der siger det her. Og ingen af jer spørger mig, hvor går du hen? Men fordi jeg har talt sådan til jer, er jeres hjerte fyldt af sorg. Men jeg siger jer sandheden. Det er det bedste for jer, at jeg går bort. For går jeg ikke bort, vil talsmanden ikke komme til jer. Men når jeg går herfra, vil jeg sende ham til jer. Og når han kommer, skal han overbevise verden om synd, og om retfærdighed og om dom. Om synd, at de ikke tror på mig. Om retfærdighed, at jeg går til faderne, og I ser mig ikke længere. Om dom, at denne verdens fyrste er dømt. Så disciplene er lidt trætte af, at Jesus han skal afsted, og Jesus siger, jamen, I er trætte, og I er kede af det, at jeg skal afsted. Men hør her, der skal ske noget nyt. Der er noget i vente, og det er så ham her, talsmanden. Hvis Jesus ikke smutter, kan talsmanden ikke komme. Så siger han så, jeg har endnu meget at sige jer, men det kan I ikke bære nu. Men når han kommer, sandhedens ånd, skal han vejlede jer i hele sandheden. For han skal ikke tale af sig selv, men alt hvad han hører, skal han tale. Og hvad der kommer, skal han forkynde for jer.
Han skal herliggøre mig, for han skal tage af mit og forkynde det for jer. Alt hvad faderen har er mit. Derfor sagde jeg, at han skal tage af mit og forkynde det for jer. Og som I nok kan fornemme, så har Jesus sagt rigtig meget. Men der er rigtig meget mere, der skal siges. Overvej lige, at vi har mega meget. Vi har 4 evangelier, der snakker om, hvad det er, Jesus har sagt. Og alligevel siger Jesus, der er mere. Så han snakker om, at der skal komme en, der skal sige mere. Okay, så det er Helligånden. Så Helligånden skal sige mere. Så det er vores introduktion i dag. Han skal sige noget af Helligånden. Så hvad skal han sige? Omstændighederne er sådan her, at det kan forklares lidt som... Forestil dig, at du har haft Jesus på besøg. At du har mødt ham her Jesus. Han er bare sådan, what? Han kan alt muligt. Så du inviterer ham med indenfor. Ind i dit hjem. Ligesom man inviterer en kammerat med indenfor. Og I hygger jer fuldstændig. I spiller FIFA, I spiser nachos. Og måske Twister. Jeg ved ikke, om nogen af jer spiller Twister med hinanden. Så breakdancer I lidt. Spiser chokoladeis. Og selvfølgelig så skaber I lige lidt verdensfred, for det er jo Jesus, ikke også? Der er verdensfred, ikke også? Så hører musik og alt muligt. Og hver gang du spørger om noget, så kommer han med det vildeste svar, og du bliver bare... Så, men pludselig siger Jesus, jeg skal hjem. Min far, han siger, jeg skal hjem. Og ja, sådan er det. Det kender jeg godt. Far siger, jeg skal hjem. Pokkers! Vi havde det lige så fedt. Så far, han siger til Jesus, nu skal du tage hjem. Og du bare, Men Jesus siger, don't worry, bare rolig. Der skal nok, jeg fikser det. Jeg skal nok sørge for, at vi hele tiden kan være i kontakt sammen. Og du er sådan, okay, men kan du ikke bare blive? Nej, han skal hjem. Så det der sker efter, at han har forladt huset, det er, at der lige pludselig kommer en mand. Og manden, vi ser hernede til venstre, højre, han er elektriker, og han kommer fra Jesu IT. Og han siger, at han kommer for at installere en ny router. I ved godt, en router, det er sådan en, der sender internet ud trådløst internet ud i dit hus. Og han siger, at jeg skal installere den her router. Og efter han har installeret den her router med super godt internet, I opdager, at det her det er det bedste internet, I nogensinde har fået. Se, den sender signal ud. Og pludselig, I kender godt det, når der er et bestemt internet, så åbner den automatisk op for en hjemmeside, når I logger på det internet. Med det her internet kommer I op på en hjemmeside, hvor der står Jesu chatroom. Og der opdager du hurtigt, at du kan skrive med Jesus. Og han er online hele tiden. Og du finder ud af, at det var bare næsten lige så godt, som at han var hjemme ved dit hus. Eller inde i dit hus. Som at sidde og skrive med Jesus. Fordi han er jo stadig Jesus. Og det er Helligånden. Forestil dig, at den router er Helligånden, der tager bolig i jeres hjerter. Og han sender det her signal ud, sådan at du hele tiden kan være i kontakt med Jesus. Men ikke nok med det. Du har også mobildata. Du kan gå alle steder rundt. Du skal ikke bare være derhjemme og skrive med Jesus. Du kan gå afsted og være sammen med Jesus. Så godt. Så bibelversene fortæller, at Jesus sender Helligånden. Helligånden er den, som vi har hørt om, sørger for, at vi er i kontakt med Jesus. Men ikke nok med det, så er han faktisk i tæt connection. Altså Helligånden er ven af Jesus og Gud. Og det er også det, vi har hørt om, det her med treenigheden. Og som I nok kan se, så peger de lidt på hinanden, men de er alligevel lidt forskellige, men alligevel er de en enhed. Jeg ved ikke, om I kan fornemme trekanten heroppe. En trekant er en figur. Så derudover så fortæller de her bibelvers, som vi lige har læst, også om, at Helligånden siger det, som han hører. Og hvad han hører, det er ligesom det, som Jesus siger. Og så tænker du måske, du sagde lige, at han var sådan en, der taler. Og ja, det er han også. Men han er ikke bare sådan en, der taler. Han er sådan en, der sådan sladrer. Han er sådan en, der siger, hvad andre har sagt. Dog ikke ligesom de her to
piger, fordi, eller kvinder, kvinder er kendt for at sladre, eller gossipe, eller snakke om andre. Er det ikke rigtigt, piger? Jo, ja, jeg hørte det, ja. Men de her piger kan jo ikke rigtig stoles på. Tværtimod, så er Helligånden, han er sandhedens spirit. Han er ligesom sandhedens ånd, og han fortæller sandheden, som den er. Ikke ligesom de to kvinder her, som fortæller, hvad de har hørt. Sådan, altså, man hører nogle gange en brøkdel af en samtale, og så danner man sig alle mulige vilde associationer. Kender I det ord? Man tænker, at det betyder alt muligt, som det ikke gør. Det som Helligånden gør, og det som han siger, er ikke ligesom en telefonleg. Jeg kunne godt tænke mig faktisk at lege telefonleg med jer. Så Simon, kom her. Og Annelie, kom her. Og Victor, kom her. Hvis I lige danner en linje her, og så vil vi lige lege telefonleg. Og jeg kunne godt tænke mig, at alle lige blev slukket for. Fordi nu skal vi prøve at lege telefonleg. Så I skal jo ikke høre, hvad jeg siger. Fordi så ved I, hvad der foregår, ikke også? Og så hvis I lige kan blive slukket. Vi starter herovre med Simon. Og hvad blev der sagt, Victor? Så igen. Det jeg sagde var, at rød ko danser på en mark. Så I kan godt høre, at Victor er et praktisk eksempel på, at telefonleje ikke fungerer. Det fungerer simpelthen ikke. Tak skal jeg. Giv mig lige en hånd. Heldigvis så er Helligånden meget bedre til telefonleje, end Victor var. Det var dog sørgeligt. Sandheden er dog, at jeg sagde til Victor, at han skulle sige noget helt andet. Men det var bare for at skabe et eksempel. Sådan. Nå, vi vender lige tilbage til det her med sandhedens ånd. Fordi han fortæller, hvad Jesus siger. Jeg prøver lige igen. Fordi han fortæller, hvad Jesus siger, så fortæller Helligånden faktisk sandheden. Så jeg ved ikke, om I har tænkt over, at fordi at vi tror på, at Jesus han er sandheden, så må Helligånden jo også sige det, som så må Helligånden jo også sige sandheden, hvis vi tror, at Jesus er sandheden. Og derfor er han sandhedens ånd. Og det er det, vi læser om i vers 13, hvis I vil finde en reference. Og vers 14 fortæller os om, at hans Helligånden skal gøre Jesus meget vildere. At han skal tale så meget om Jesus, at Jesus skal blive meget vildere end som så. Og derudover så vil Helligånden, han vil altid sige det, der er godt. Gud er ligesom vores ultimative eksempel. Hvis vi tror på, at han skabte alt, så må han være det, som alting stammer fra. Så han må være godt. Fordi der er ikke noget andet alternativ. Kan I følge mig? Og derfor så, det Helligånden siger, det er godt. Og Jesus blev jo sendt af Gud. Og Gud var jo alternativet og sandheden og det gode. Så derfor er Helligånden også god. Og derfor så kan han også hjælpe os med at forstå, hvad godt er i forskellige situationer. For eksempel så kan jeg spørge Helligånden om, hvad er godt at gøre her? Jeg har en ven, der står i den her situation, og han skal de her ting. Hvad er godt at gøre her? Helligånden hjælp mig. Og Helligånden er ligesom den her vejledning inden i os, der fortæller os, hvad vi så skal gøre. Dog så kan man også høre den her slags vejledning som stemmer inden i os selv. Vi kan også høre det som følelser. At jeg føler det her, eller jeg føler glæde, så der må være noget godt i det. Eller tanker, idéer.
jeg skal gøre det her. Eller andre mennesker igennem samtaler. Der er en, der kan sige noget til dig, der siger, det her er mega nice. Og så er du sådan, nå ja. Så Helligånden kan tale igennem mange forskellige ting. Og han kan også tale igennem Bibelen. Og han minder dig måske om noget, som du engang har læst. Det er også noget, han gør. Han spørger dig, kan du huske det her? Jesus han siger det her. Eller der står sådan her i det gamle testamente. Det er også Helligånden. Og så i sådan nogle situationer spørger du, Helligånd, hvad vil du med det her? Hvorfor siger du til mig, at der står sådan og sådan her i det her sted? Fordi Helligånden vil noget helt særligt med det og dig. Der er altid en grund til, at han gør det. Hvad Helligånden også gør, det er at forklare Bibelen for os. Og I kender nok det her med, at man ikke altid forstår helt, hvad Bibelen lige betyder. Jeg har smidt den op på telefonen, fordi mange af jer har den jo i telefonen. Er det ikke rigtigt? Og på den måde kan man også spørge Helligånden om, forklar det her, jeg forstår det ikke. I kender alle sammen godt historien om Paulus, ikke sandt? Paulus, han var sådan en rigtig typisk farisæer. I kender de her typer, der var sådan efter Jesus. Så kommer jeg til at trykke forkert. Der var efter Jesus og sagde, det han siger er forkert. Så Paulus, han var den, der gik foran og forfulgte de kristne i den her tid. Og vi har stadig der. Sådan der. Paulus, han slog kristne ihjel. Han ville dem til livs. Han synes, de var forfærdelige. Pludselig så sker der det, at han møder Jesus. På vej på rejse for at slå flere kristne ihjel, så møder han så pludselig Jesus. Og der står i Apostlenes Gerninger, kapitel 9, vers 17, det behøver I ikke at slå op. Der står der, at han efter mødet med Jesus blev fyldt af Helligånden. Og derefter, at han havde mødt Helligånden, kunne han ligesom påvise, at Jesus er Kristus. At Jesus er den frelser, som vi har brug for. Yes. Og igennem Paulus' historie og hvad han skriver i brevene, så kan man se faktisk, at der er noget, han pludselig har forstået. Han skriver jo vildt mange breve til alle mulige menigheder og forklarer, at Jesus er Kristus. Og han, særligt i Romerbrevet, bliver der brugt mange kapitler på at forklare det her med Abraham og Adam, at de lige pludselig er begyndelsen på noget, og Jesus er enden. At han vil ligesom færdiggøre det, som Gud havde tænkt sig. Og så han var lige pludselig en mand, der fattede et eller andet med Bibelen igennem Helligånden. Så vi troen på Jesus, og fordi at Helligånden tog bolig i Paulus, så sagde det lige pludselig klik for Paulus. Og han havde ligesom troet, at han havde forstået Gammeltestamentet, eller Toraen, som er det, som jøderne egentlig kalder Gammeltestamentet, og som betyder rigtig meget for dem, på samme måde som Bibelen. Hele Bibelen betyder noget for os kristne. Men der var ligesom noget, der ikke helt var færdiggjort. Men med Helligånden så forstod Paulus pludselig, hvad det hele gik ud på. Og jeg er lige blevet student, og det betyder, at man har færdiggjort gymnasiet, og fået sådan en særlig hat og alt muligt. Og min erfaring med gymnasiet var, at folk ikke rigtig helt fangede det der med Bibelen. Særligt i religionstimerne, der snakkede vi meget om det her med, jamen, det var lidt som om, de troede, de havde forstået det. Og det kan også godt være, at de havde forstået noget, men til en vis grad. De forstod, at Bibelens budskab handlede om noget med en Jesus, at han kom for at tage vores synder, og noget i Gamle Testamente, og det. Men det var ligesom som om, at der manglede kød på det, som de forstod ved Bibelen. Så det er det, jeg tror, at kun Helligånden kan forklares. Sådan. Så Helligånden kan ligesom forklare Bibelen for os. Den lærer os den historie, som Bibelen faktisk er. Bibelen er Guds historie. Og Guds historie går på, at Gud skabte verden perfekt. Men mennesket ville ligesom noget selv. Ødelagde det, som Gud havde skabt godt. Og mennesket var ligesom dømt til at være
skidt igen. Men hvad Gud så prøver at gøre igen og igen igennem hele Bibelen, det er at redde mennesket fra død og ødelæggelse, synd og forrådnelse. Guds kærlighed, den omfavner os igennem Jesus, og Jesus er vores frelser, vores livredder. Og det er det, som Helligånden forklarer for os. Den del forstår vi først, når Helligånden forklarer den. Og nu lyder jeg måske som om, at jeg forstår Bibelen 100%. Det var det der med gymnasiet. Det gør jeg desværre ikke. Ja, altså, jeg forstår meget af Bibelen, men hvis jeg skal forstå mere og mere Bibelen, vi kan altid forstå mere og mere Bibelen, så må jeg spørge Helligånden ofte, når jeg læser Bibelen, hvad vil du i dag med det her, jeg læser? Så vi skal konstant spørge os selv, Helligånd, hvad vil du med det her? Han kan hjælpe dig med din bibellæsning, og hjælpe dig med at forstå Bibelen. Det var de der, jeg tror, jeg forstår Bibelen. Derudover så, det tager en tid, det gider jeg ikke vente på. Godt så. Sådan der. Helligånden giver os tro. Så jeg tænker, hvad betyder det lige? Helligånden, når han tager bolig i jer, så er han ligesom et indre bevis på, at Gud eksisterer. Og det ved jeg ikke, om du har tænkt på, at os, der går her, er faktisk levende bevis på, at Gud eksisterer. Og jo mere vi lader Helligånden sende sit wifi-signal ud i vores hus, jo mere lader vi ligesom Helligånden fylde os med tro på Gud. Jo mere kan vi være i forbindelse med Jesus og skrive til ham, Jesus, hvad med det her? Jo mere vi lader den forbindelse fylde vores liv, jo mere kan vi tro på ham. Og det er også, når vi til stævner som det her, lejre og møder, samtaler, alle mulige, mærker et eller andet bestemt nærvær. Som Samuel fortalt, så var det konkrete oplevelser med, at han spurgte Helligånden, jeg vil også opleve dig, jeg vil også mærke, at du er til. Bam! Så bliver han bare, og han ser fødder blive helet, og men han har sikkert også set en mand vokse fra at være 1,5 meter til 2 meter. Altså, alt er muligt, ikke også? Der kan være så mange situationer i vores liv, hvor at vi kan mærke Helligåndens nærvær. Og det giver os tro. Det giver os tro. Derudover så Helligånden fortæller dig og minder dig om, at du er Guds barn. Og det giver os tro på os selv, fordi pludselig har vi værdi, fordi at vi er elsket, og fordi at vi kan noget i Gud. Og det er noget, som Helligånden minder os rigtig meget om. Derudover så noget, som Helligånden også siger til os, det er, du kan mere. Du kan gøre meget mere, end hvad du lige tror. Helligånden, han bliver ved med at sige til dig, du skal gøre det her, og det her, og det her. Og pludselig går det op for dig, at det, som Helligånden siger, du skal gøre, er mega grænseoverskridende for dig. Du tænker, jamen, det her kan jeg ikke. Det er umuligt for mig. Om det er små eller store områder, så udfordrer Helligånden dig til at gøre det. Personligt så har jeg i det forgangne år, det sidste år, har jeg haft en oplevelse af at blive udfordret af Helligånden. Jeg var på sådan en konference, der hedder Brighter. Jeg ved ikke, om I har hørt om Brighter før. Ja, det er måske lige en tand ældre, eller for en ældre aldersgruppe, end hvad lige er til jer og sådan noget. Men glæd jer, det er en fed konference. Der var der en workshop med en, som havde et projekt, hvor de mødte mennesker konkret på gaden. Og jeg blev rigtig meget udfordret af det her med, at lige pludselig skulle gå på gaden og sådan noget. Projektet handlede om, at man skulle gå ned på gaden med et bord, og med kaffe og kakao, og sådan nogle gule veste, som I kan se her. Der var Helligånden giver os tro på dig og på Gud. Det går ikke så godt med at følge med, hva'? Nå, her kan I se os. Og det går ligesom ud på, at vi står der i vores gule veste med kaffe og kakao og spørger folk, har du lyst til en kop kaffe eller en kakao? Og så er folk sådan,
Ja, jo, måske. Og så tager de kaffe og kakao og går, eller så spørger de, hvad er det, I lige laver? Projektet var sådan, what? Det er vildt grænseoverskridende at skulle gøre det der. Prøv at overveje det. Du stiller dig ud på gaden i nattetimerne med en gul vest. Du er mega synlig for alle, der går forbi. Og du står der, og der står Gadekirke fint på ryggen også, og her foran. Og alle kan se, at du kommer fra kirken. Og jeg tænkte, jeg har aldrig mødt mennesker så frontalt, altså så bogstaveligt som det vi gjorde her. Men Helligånden blev ved med at sige, du skal gøre det her. Du skal gøre det. Det er godt, og det bliver så godt, og så fedt for dig at prøve. Så jeg kastede mig ud i det, og vi endte med at snakke med en masse forskellige mennesker om Jesus. Og i starten var det meget svært. I starten var jeg sådan, Jesus elsker dig. Og det kunne folk ikke rigtig sådan lige, jamen hvad så med, når der står i Gamle Testament det her, eller jeg har hørt, at kristne er sådan her. Jo mere og mere jo mere og mere jeg sådan snakkede med de her mennesker, jo nemmere kunne jeg mærke, det blev for mig at snakke med mennesker om Jesus. Så pointen med, at Helligånden skubbede mig ud i det her, det var, at jeg skulle blive bedre til at snakke om Jesus. Kan I se, hvor jeg vil hen? At Helligånden han udfordrer os til noget, som vi synes er vildt grænseoverskridende. Men når vi står på den anden side og har prøvet det rigtig meget, og prøvet det, som Helligånden siger, vi skal gøre, så kan man se, at det faktisk gør noget med os. Vi bliver bedre. Og det er den længsel i os, der ønsker at gøre mere for Gud. Det er Helligånden, der udfordrer os. Og jeg vil udfordre jer til at blive udfordret i den her uge. Men Jonas, hvordan kan vi vide os sikre på, at det, jeg hører, eller den idé, eller det, der blev sagt, er fra Helligånden? Fordi hvis du føler, at det er en stor idé, som du får, så vil du virkelig være sikker på, at det er fra Gud. Ikke? For eksempel, hvis du fik at vide, at du skulle flytte til Afrika, eller Asien, eller Sydamerika, USA, you name it, kultur, der er så mærkeligt fra vores kultur, så vil du tænke, Gud, jeg er 14. Jeg er lige blevet konfirmeret, eller non-firmeret. Gud, jeg er 16. Jeg har ikke engang haft en kæreste endnu. Eller det kunne være, at du skulle stoppe i din sportsklub, fordi at du skulle bruge mere tid med den kammerat i din klasse, som ingen venner har. Men du elsker tennis. Jeg elsker at råbe, hver gang jeg slår bolden. Eller jeg elsker at gå i korte skørter, eller spille tennis. Jeg synes, de der skørter, pigerne har på, er lidt for kort. Det må godt være lidt længere, for deres egen skyld. Eller det kunne være, at Helligånden siger, at du skal starte på den her efterskole, i stedet for den her efterskole. Jamen, på den her efterskole, der har de jo ikke kreative workshops. Der kan ikke brodere. Men tværtimod, på den her efterskole, de har jo bare fodbold. Ja, men jeg ved, hvad der kunne ske. Det kunne også være, at Helligånden han udfordrede. Og den her, den ved jeg, den er i alle sammen. Der vil I virkelig gerne vide, om det er noget Gud han siger. Hvis du lige pludselig skulle slette Pokémon Go. For at være helt sikre, så bliver vi nødt til at gennemgå nogle forskellige filtre. Og det er ikke sådan en Instagram-filtre, hvor man sådan, det her filter passer ikke helt. Fordi så handler det mere om udseende og hvordan det ser ud. Nej, jeg snakker om kaffefiltre. Kaffefiltre, deres funktion er, at de ligesom skal filtrere kaffen og sørge for, at det bliver kaffe. Og kaffe er jo super godt, hvis man har et hårdt stævne, spørger lederne. Men kaffen gør ligesom, eller filtrene gør, at kaffen bliver, som den skal blive. På samme måde så er der 4 forskellige filtre, som vi kan gennemgå for at vide, om det er Helligånden, der siger noget til os. Så første filter er, spørg Gud. Hvad vil du? Er det her for dig? Bed en ekstra gang og bliv ved med at bede. Andet filter er Bibelen. Er det bibelsk? Hvad siger Bibelen?
lige netop om det, som du står overfor. Og hvis det ikke lige siger noget om det, hvad er den røde tråd i Bibelen så? Og hvad siger Jesus? Klassiker. Tredje er, snak med en ven. En ven, som du ser op til, eller en ven, som du synes er nice. Han løber hurtigt, eller andre ting, han kan. En ven er altid godt at vende tingene med. En fjerde ting er, har du fred? Har du fred i det, som der skal ske, mens du gør det? Det kan være en tilpas følelse af, at det, der sker lige nu, det jeg laver, det er godt. At den her tid med den her klassekammerat, som ikke har nogen venner i min klasse, at det, at vi bruger tid sammen, det har jeg faktisk det rigtig godt med. Så det her er de 4 filtre, som I kan gennemgå. Man kan ikke rigtig se det i Christoffer Bækgaard, men det er det. Men vær tålmodig. Fordi nogle gange så går der tid, før Gud han giver dig et klart svar. Men brug filtrene og spørg Gud. Bed over det og læs Bibelen. Snak med venner og se, om du har fred med det. Lovsang, I må gerne trække op. Helligånden, han siger noget til os hver især. Men lige så snart vi ikke rigtig ved, hvad Helligånden... Altså, på trods af, at vi har brugt de her 4 filtre, på trods af, at vi har prøvet så meget og prøvet at lade os udfordre, men vi er stadigvæk usikre på, hvad det er, Gud vil med vores liv. Vi er stadigvæk usikre på, om vi skulle gå på den her efterskole, om vi skulle tage til Afrika, eller nogle af de andre. Det ved jeg ikke, det skal I nok lige være lidt påpasselige med. Men så vend tilbage til de ting, som vi har snakket om. Helligånden, han siger det, som Jesus siger. Han forklarer dig Bibelen, og hvad Bibelen siger. Han minder dig om, hvad det er, du har læst en gang, og udfordrer dig i den situation, du står i. Du skal noget med det her, jeg minder dig om. Han siger til dig, at du skal gøre mere for Gud. Han siger, at du skal gøre ting, som er meget udfordrende for dig. Som kan være svære, både mentalt og fysisk. Og ud af sådan en tale her, så kan der være mange ting, som du har hørt. Der er mange ting, der bliver sagt, men overvej, at der er måske kun én enkelt pointe for dig. Og den er måske forskellig fra din kammerat til højre for dig. Men hvis du ikke helt er sikker på, hvad du lige skal tage herfra med, hvis du ikke føler, du har fået noget ud af det, så har jeg lyst til at sige noget her til sidst. Jeg spurgte min farfar omkring det her med, hvad Helligånden siger til os. Min farfar er han er midt i 80'erne, tror jeg. Han hører ikke helt så godt. Han har levet et langt og godt liv, og jeg ser rigtig meget op til ham, på trods af, at jeg er højere end ham. Og jeg synes også, at I skulle spørge jeres bedsteforældre om ting i livet. De har rigtig meget godt at sige. Fordi jeg spurgte nemlig min farfar, hvad synes du, Helligånden siger til dig? Og først så hørte han ikke helt, hvad jeg sagde, så vi tog den over en mail i stedet for. Han sagde, Helligåndens største budskab til mig er Guds kærlighed, og at Jesu Kristi blod renser mig for al synd. Helligåndens budskab er lige præcis det samme som Jesus. Evangeliet. At Gud sender sin søn, for at vi kan frelses fra synd. En synd, der rådner os op, der ødelægger os.
Men ved Guds nåde, og fordi han sender Jesus, kan vi blive friske, fornyet og genoprettet. I et liv med Jesus til en evighed sammen med ham. Og frelst ved Jesus kan Helligånden tage bolig i os. Der kan Jesu IT komme og installere routeren i jeres hjerte. Så Helligånden minder os om, at vi tilhører Gud. Så lad det være din pointe for i aften. At Jesus er, hvem han siger, han er. At han er frelseren. Han er nice. Han er cool. Og du vil rigtig gerne være sammen med ham. Men han vil dig endnu mere, end hvad du kan forestille dig. Han vil dig endnu mere, end nogen af os kan sige. Han er ubeskrivelig. Men alligevel, så forstår vi, at han vil os mere. Så det er Helligåndens pointe til os alle. Og jeg kunne godt tænke mig, at vi afslutter. Nu skal jeg nok lade være med at tale for meget. Og jeg kan mærke, at der trækker på herovre. Men jeg synes, vi skal slutte af med at bede sammen. Ja, Jonas, klassisk. Men lad os bede i aften for, at Helligånden må minde dig om noget. Så spørg Helligånden i vores bøn. Hvad er det, du har at sige til mig? Hvad er det, du har at sige til mig lige nu? Minder du mig bare om, at jeg er din, at jeg er elsket, at jeg er mere end hvad jeg lige kan forestille mig? Så lad os bede for, at Helligånden i aften må minde dig om noget. Eller i løbet af ugen. Men lad os bede sammen. Kære far, tak fordi, at du er med os. Tak fordi, at vi er her på stævnet. At vi kan være sammen som fællesskab. Tak fordi, at du minder os om, at det er godt at være sammen med dig. Tak fordi, at du minder os om, at du elsker os. At du vil redde os fra at rådne, fra at blive ødelagt. Tak fordi, at du vil genoprette os og forny os. Og jeg beder dig i den her stund, Jesus. Helligånd, tal til os. Helligånd, tal til os. Helligånd, mind os om, at du elsker os. Helligånd, fortæl os, hvad vi har brug for at vide, for at høre. Og hjælp os med at lytte efter dig. Hjælp os med at gøre os parate for dit budskab. Hjælp os med at stole på dine udfordringer, og hjælp os med at fuldføre dem, far. Far, vi ved, at du er med os i de udfordringer, som du stiller os overfor. Tak for det. Og lad os mærke, at du er med os i de udfordringer, som du udfordrer os til at gøre. Helligånd, vi inviterer dig ind her i aften. Til bolig i vores hjerter. Amen. Rejse op.